Hej alle sammen, jeg hedder Silas, og fra december 22 til februar 23, der tager jeg og fire af mine allerbedste venner på tur landet rundt. Vi er nemlig The Boy Band. Vi kommer til at spille 30 af de allerstørste boyband hits fra 90'erne og 00'erne i et kæmpe show pakket ind i fyrværkeri, vandbassiner, lys, røg, dans, livesang, hele muligheden. Jeg håber, vi ses.